Tony Hermansen et 2-1 nederlag til Marienlyst. Hvordan vil du beskrive kampen i dag? Jamen, jeg vil beskrive kampen, som jeg vidste på forhånd. Det er et hårdt kæmpende hold, som slås for alt, hvad de kan. Og så længe at vi ikke formår at sætte os på det, jamen, så tager vi kampen fortjent. Sådan er det bare. Og hvordan vil du karakterisere indsatsen i dag? Rigtig dårligt. Jeg synes, at det er hårdt sagt pinligt, at vi som et professionelt fodboldhold overhovedet ikke er klar til at modstå et hold, som udover godt nok at få penge på at spille fodbold, men så har de også et job på sin af. De går ud og kæmper og viser, hvad hårdt arbejde det betyder, og det formår vi ikke i dag, og det synes jeg faktisk er rigtig, rigtig skidt. Så jeg er meget, meget skuffet, både på min egen vej, men også på holdets vej. Du virker lidt rystet over det, du ser derinde i dag. Det er rigtigt. Ja, jeg er rigtig rystet, fordi hvis det her det er vores niveau, så ser det godt ud, og jeg håber på, at det her det var en enig svagel. Nu har vi 12 dage til at forbedre os til når vi skal spille mod Horsens, og hvis det ikke, hvis der kommer andre bolde på toppen, jamen, så kan vi få en meget, meget, meget svær sæson, og der skal vi altså virkelig være skarpe nu, og være også krævende, både af trænerteamet, men også af spillerne. Det bliver de hårde arbejdsmænd, der kommer til at spille her, hvis VB de skal på sporet. Inden kampen nævnte du, at nøgleordene det var tænksomhed, fight og mod. Ja. Hvad synes du så på holdet i dag? Ingenting. Rent sagt. Og det ruster bare helt vildt meget. Når man forbereder et hold på, hvad de skal ud til, og så at de viser den her indsats, hvor der hverken er mod i spil, der er ingen tænksomhed i afslutningerne, og der er ingen fight i nærkampene, så kan man ikke vinde fodboldkamp. Sådan er det. Og det her, det er bare ikke godt nok.